Læringsmål og feedback er et vigtigt projekt, fordi at der er rigtig meget fokus på det her med, at eleverne skal blive så dygtige, som de kan. Og det kræver jo et fokus på os at skabe nogle rammer for, hvad er det, den enkelte skal lære, hvordan det er det, den enkelte skal udvikle sig, hvad er det, man vil med undervisningen helt konkret. Vi skal ikke bare snakke om Afrika, vi skal snakke om Afrika med et eller andet formål, og det kan så igen være forskelligt, afhængig af hvad det er for en udvikling, man ønsker for den enkelte. Så jeg tror, det er rigtig vigtigt, fordi det sætter fokus på, at den værdi, som også er i reformen med, at alle børnene skal lære så meget, som de kan. Jeg tror, at fokus på det her kommer til at betyde det for udførelsen, at man jo for det første rundt omkring skal nogle steder i hvert fald igennem noget kompetenceudvikling. Vi har lavet det her projekt på 3 niveauer, altså for medarbejdere, for vejledere og for lederne også. Og det tror jeg kommer til at gøre selvfølgelig, at der bliver skabt et rum, hvor man deler nogle idéer med hinanden. Forhåbentlig på et tidspunkt bliver det også til nogle erfaringer, som man så kan dele med hinanden, så vi sørger for, at vi bliver rigtig gode til det her. Men jeg tror, der kommer et godt fokus på det. Jeg tror, det bliver en naturlig del af det samarbejde, som bliver i teams og også på tværs af skolerne. Som politikere der har vi fokus på mange forskellige ting i forhold til det her. Men en ting, jeg synes er spændende, og som også er noget, man snakker meget om i forhold til folkeskolen, det er jo netop det her med, at vi skal huske som skole at have nogle forventninger til vores elever. Og vi skal også hjælpe dem til måske at skabe nogle forventninger til sig selv og til os som skole. Og hele det samspil, der bliver, den dialog, der bliver mellem medarbejdere, med eleven og med forældrene, omkring hvad er det, vi skal lære dig, det tror jeg bliver rigtig, rigtig godt og et vigtigt værktøj for den enkeltes udvikling. Og så tror jeg, at fokuset sådan, som i helheden er rigtig godt, fordi det er med til, at vi skærper os på, hvad det er, vi gør og hvorfor vi gør det.